Hej og velkommen til. Mit navn er Brian. Det er mig, som er der Mr. Forse. Og vi skal på den her Beanboozled Challenge, som vi har set på YouTube, og det ser meget sjovt ud. Så vi har købt de her, eller jeg har købt de her, og så bare det, jeg skal ringe til Molle og sige, vi har med til noget klamt. Vi har forberedt os lidt, så vi har en skål, vi kan brække os i, hvis det skulle blive nødvendigt. Men vi laver ikke en priks eller noget. Nej, vi prøver at undgå det. Vi starter med den hvide, okay? Altså vi tager den, fra venstre til højre. Yes, og den hvide, den kan smage af enten vådservietter eller kokosnød. Det er vådserviet. Vi får sætten! Og ja, og min kæreste og min søn og bonusdatter Victoria, de sidder og kigger med. Det er altså ikke kokos, det her. Skal den sidde fast i halsen? Vi får sætten! Det var godt nok klam. Jamen, hvorfor er det begge to vådserviet? Jamen det er fordi, det, man kan ikke være sikker. Nå, det kan man ikke. Ah, nej. Gud, og så den her, den sorte her. Stop for fanden. Den sorte her, det er enten stinkdyrs pis eller lakrids. Ja, ja det enige. Var du meget vi er begejstret for. Enige, Storm. Jeg er virkelig nervøs, Molle. Jeg ved ikke. Prøv ikke for sæt. Det er stinkdyrs pis! Ja, hvad er det her? Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Fy for satan, hvordan kan du gøre det der? Ad! Det var fordi, det var lakrids. Var det en lakrids? Dude, fucking fuck dig, min der stinker jo! Hvad vil du helst? Ej, hvor er det klamt. Okay, den her ser ud til at være enten en bussemand eller en saftig pære. Er du klar? Jeg håber bare, at resten af dine, det er de dårlige. Okay. Jeg er klar. Det er ikke pære, det her. Det er en pære, det her. Mmm, det er dejligt. Dejlig frugt. Et stykke frugt om dagen holder lægen fra døren. Nej. Ja, jeg har den. Det skulle da skide godt, det her. Du er et svin. Okay. Hvad er det næste? Det er enten opkast eller fersken. Ej, det er fandme ulækker. Jeg har lyst til at sige, om ikke vi skal tage fra hinandens, men jeg er bange for, at din... Men den der, den er sgu da prikket. Den skal den ikke være. Det skal være sådan helt ren her. Ja, den er du sgu da. Okay, opkast eller fersken? Skål. Skål. Please, please, færdig. Ikke færdig det her. Det er der ikke. Det er opgast. Hold kæft, den smager ulækkert. Ja. Ej, hvordan kan man få det til at smage sådan der? Det er ligesom når man har været i byen dagen efter der. Yeah. Du ved, ej. Ej, jeg kan stadigvæk smage den. Der var ude der. Skal vi bare tage den næste, så vi kan få smagen? Hvorfor får jeg det? Det er enten det er grønt. Græs eller lime, så uanset hvad, så er det bedre. Mini græs. Jeg har kun fået de dårlige versioner her. Det næste, vi skal spise nu, er enten stinkende sokker eller tutti frutti. Det er garanteret fucking stinkende sokker. Nej, det er tutti frutti! Mmm, lækker, frisk, blandede frugter. Mmm. Ej, det er ulækker. Sikke en fornøjelse. Hvor var det skønt. Mmm, jeg har det godt. Hvad er det næste? Det næste, det er enten muggen ost eller caramel corn. Altså, det er ost. Majs med karamel. Det er munken ost, det her. Ja. Han sagde nemlig gammel. Jeg gik lige gammel ost. Godt, han er ulækker, men da. Jeg havde med en pil, at min etårige søn, han ligger og griner af mig, mens jeg er ved at dø her. Ej, hvor er nu. Jeg kan stadigvæk smage den. Hvorfor har jeg 4, og du har 3? Hvor er jeg kommet til at hælde sort for mig? Det prøver du også. I
Det er ikke smagende. Okay, den næste, den er god, for det er tandpasta eller bær. Kom. Mm. Tag dem med for den. Det er tandpasta. Det er tandpasta, ja. Det er koldgæld, tror jeg. Den er godt. Den er god tandpasta. Mm. Ej, jeg kan slet ikke komme over den der. Kom bare. Den der mukken. Kom bruge den her. Hele munden. Og nu er jeg kommet til at synge det meste af min. Ja. Pis. Du er sådan en strateg. Ja. Du er et røvhul. Ja. Nej, det er faktisk ikke. Det er et røvhul. Sådan brun. Det er vel noget lort. Nej, det er enten hundemad på dås, eller chokoladebudding. Det har bare været chokoladebudding. Værsgo. Det kan jeg ikke. Jeg kan nok smage den. Det er fandme dejlig chokoladebudding. Hvor er det. Har du ikke noget flødeskum? Jeg har tabt uanset hvad. Nå, du sørger med det også. Ej. Den sidste enten rødden æg. Ej, den... Eller popcorn med smør. Ej, rødden æg. Jeg har virkelig ikke lyst til at tage den der. Nej, det gjorde du ikke. Målet tegn for holdet. Der var en rødden æg. Der var to rødden æg. Kæld, du er fedt. Fy for satan, du stinker. Var den, det var grum, den der. Ej, så står vi lige, mand. Ja. Jeg kunne lugte den der rødden æg der. Eller også er det bare min egen hundemad, jeg kan lugte stadigvæk. Jeg kan smage den af hundemad stadigvæk. Folk for satan! Tusind tak, fordi I gad så med, folkens. Hvis I kunne lide videoen, så husk at trykke like, så ved jeg, at I gerne vil se mere af den her slags. Og som altid skal vi meget mere end velkommen til at trykke subscribe nedenunder videoen også. Ja, indtil næste gang. Hej, hej. Gør dem, det var signing off. Peace.